fået den her. Moster, så er du ikke sød. Den her er så flot. Så er du ikke sød. Men jeg har ikke fået den her, moster. Så er du ikke sød, moster. Kom nu, moster. Jeg vil gerne have den til min fødselsdag. Må jeg ikke? Så er du sød.